Thomas Damgaard, så fik vi trukket Kina i kvartfinalen her ved Sudirman Cup. Dem har vi mødt 6 gange før, aldrig slået dem ved Sudirman Cup. Hvad tror du chancen er for, at vi kan gøre det i aften? Jeg tror, vi har en chance. Det er ikke 50-50. De er på hjemmebane. Vi skal udnytte, at der er et stort pres på Kina. De tabte koppen sidste år. De er ellers vant til at have patent på den. Så vi skal spille den chance, at de er vant til at vinde, og de er på hjemmebane, og de skal have den hjem igen. Så vi håber, de kan blive nervøse, og jeg ser, at vi skal have, ligesom i går, 2 singler. Vi skal have herresingle, damesingle, og så skal vi have en af doblerne. Og der er en chance for, at vi kan det. Ja, jeg skulle lige til at sige, altså Kina har jo spillet med stort, eller har skiftet hele truppen ud i de 2 kampe. De har fået det kun af Jinyufei, som er gået igen. Hvordan tror du, at de stiller op i aften? Jeg tror, de har Chenlong i herresingle. Jeg tror, de har Jinyufei i damesingle. Jeg tror, de har Huang og Siwei i mixen. Jeg tror, de er 2 store lige og live i herredobbel. Og så tror de har Chen og Jia i damedobbel. Og så for, hvad kan man sige, uden at det er jo modstand nok, kan man sige, det er jo alle sammen par, der ligger i top 3 i verden. Men for uden det, så står der jo også en hele halv formentlig, og imod os derinde, 9.000 er der plads til inde i boksen. Hvilken mentalitet skal der til for at kunne modstå det pres? Jeg tror, man skal have den indstilling til det, at det er hammersjov. Og det bliver fedt. De har været vanvittig stemning til Kinas kampe herude, og det skal man nyde og sige, at det bliver ikke større. Møde Kina på hjemmebane, og en kvart, altså de skal videre. Så vi skal håbe, at de bliver pisse nervøse, og vi er kolde. Iskolde.